Jamen, velkommen til. Nu prøver vi sgu lige noget, som vi ikke har prøvet før. Lige sådan at lave en video, hvor man lige snakker lidt. Vi er hjemme i mit værksted, hvor jeg bor. Og vi skal lige have gang i lidt forskellige ting og sager, som vi vil prøve at filme. Vi skal lige have nusset lidt med de her topstykker her. De er rimelig godt banket i sæder. Og jeg har købt nogle nye knive til at fræse de her sæder med. De knive jeg har, de har sådan en træls overskær. Sådan det lige, når man skærer ovenover sædet her, så laver den sådan en plovfog ned i. Og det skulle de nye knive jeg har købt, de skulle gerne være lidt mindre voldsomme med det overskær. Sådan man får en lidt pænere overgang fra sædet og ud i forbrænding. Her er min sædefræser. Manuel håndarbejde. Det virker også. Men først så skal jeg lige have med det her stykke gummi på her. Det er sådan en ventilfjertang jeg har lavet. Og det er klart. Det kniver selvfølgelig lige den der luftcylinder, den kan trykke dem sammen, men det må jeg finde en løsning på. Ja, vi må se om det her gamle lort det virker. Men må ikke plejer det at gøre. Og lige inden I går helt balalajka, og jeg sliver de her ventiler, så skal de ikke bruges igen. Jeg er klar over, at de må ikke slives. Vi har slivet dem før. Det kan godt virke i en stykke tid. Det holder nok ikke så længe, men de her ventiler, de skal ikke bruges igen. Det er kun, så jeg har noget, jeg ved, hvordan min sæde den ligger. Og så snakker vi ikke mere om det. Og ja, jeg har slivet dem helt vildt. Fordi de er totalt banket i stykker. Så de skulle slives meget for at sædet blev ren. Og igen, det er kun, så jeg ved hvordan jeg laver min sæde. Der kommer nye stumper i. De her knive, jeg snakker om, det er sådan nogle små banditter her. Og de er bare pisse dyre. Ja, alt er relativt, men jeg synes, det er mange penge for sådan et lille stykke. Men det er det, der skal til, så det er sådan, det er. Og jeg vil lige have diameteren sat op med min kniv. Jeg har fundet en pilot, der passer i ventil og styr. Så nu er det bare lige at finde diameter, hvad den skal være. Og så er det bare at fræse nogle sæder. Jamen, det skulle cirka være diameteren på vores kniv. Og det er en 55 graders kniv. Så vi må over prøve at se, om vi kan snitte en sæde. Og så se, hvor den ligger hen, om den ligger ordentligt på ventiler, om den skal justeres lidt. Men
Jeg tror, det passer nogenlunde. Så fik jeg lavet en sæde. Det er sådan set rimelig okay. Der er lige en lille smule, men bedre end hvad jeg normalvis kan lave. Og diameteren passer også. Nu er den tusch, jeg plejer at bruge til at strege op her, den kan jeg selvfølgelig ikke finde, men man kan se, at det smitter lidt af her. Går nok svært at se. Den ligger sådan lige ude på kanten og lige lidt ind. Og den ventil her, den er ikke super godt sleven. Det er derfor, at den tusch, jeg plejer at bruge, den har sådan lidt, den ligger lige lidt mere lag. Så er det sådan lidt nemmere. Men sådan er det, når man har noget gammelt grej, så se, den smitter af der. Næsten helt ude ved kanten. Og så lige lidt ind der. Den ventil her, den er ikke sådan super godt sleven, men det er lige sådan, det er. Jeg er tilfreds med det. Den ligger helt ude ved kanten af ventilsædet. Og den banker bare deroppe af i vakuum. Sådan stille og roligt. Så jeg vil sige, det der, det er vist fint godkendt til at være tæt. Suger jo lidt falsk luft op forbi ventilstyr og ventilstammen. Så det er vist godkendt. Kommer du med på film? Hvad? Nu kommer du med på film. Nej. Hvor er du kamera henne? Gud. Filmer du selv, der arbejder? Ja. Til hvad? YouTube. Så kommer jeg og ødelægger din film. Mm. Er det egentlig at spise den der, eller skal du bare stå og vispe den foran hovedet på mig? Så ked af, at jeg kommer og ødelægger din show med en toast. Det skulle det ikke være. Så kan jeg prale hele verden, at hvor godt jeg blev vartet op. Ja, du får leveret mad. Mm. Med dit arbejde. Jamen, jeg fik fræst de her indsugningssæder. Så er der udstødningssæderne. Og det blev sgu sådan nogenlunde. Jeg er godt tilfreds med det. Så skal jeg til at have styr på ventilhøjder og fjederhøjder og tryk og så videre. Og det skal jeg selvfølgelig også nok vise, hvordan jeg gør det. Det er der sikkert også delt mening om, men min gummiplade her, den fik jeg også lige fast. Så
Nu vil jeg lige prøve at have en topstykke smidt op. Jeg tror, det var det for nu. Så må I jo skrive, hvad I synes om den her video. Om det er noget bras, eller om det kan bruges.